Yes, god aften. Jeg lige kom ind ad døren og solgte mine tomme flasker. Der var for 18 kroner, så jeg købte for 18 kroner 70 slik. Så jeg vil lige lave en lille skål. Jeg fandt det her op på mit skab, der stod der mange måske lige vaske sig. Kunne have ris eller noget andet det der. Men jeg vil lige lave en lille skål slik, ikke det hele der. Nå, jeg vil godt sætte til dig lige sådan om et par minutter. Og her har vi en cola, så lad os lige smide en frisk ind. Der er kun fire cola tilbage. Når du filmer den, beklager meget, men det er fordi, jeg har nogle problemer med det kamera her. Men der er TV-avisen om få minutter. Jeg er lige kommet ind ad døren, så skal de bukser af også her. Det er jo det her cola light, hun sukker, eller lad os lave en pose slik. Men nu fik jeg rørt lidt med det der ulækre støde. Nu lige skylle mine hænder. Og nu er mine fingre lidt våde. Det er ikke så godt, når man rører ved slik. Og så noget pulver på sådan noget. Det er sådan en, ikke så meget der, men der er mere end 40, så der er nok. Det er 10 kroner per 100 gram, så nok. Der er også en ny en her, der ligner sådan et dårligt øje her. Jeg har ikke så meget tid, lad os bare lige lave en skål med lidt video med så. Godt, der er en masse gode ting herinde. Yes, jeg skal lige have startet min tæppeavis op. Men kan I have en god aften også.